Det er umenneskeligt tankevæk, det er super svært, det er at vække dine tanker. Men hvis ikke vi tager kramler, kan en ægte hammer. Den sætning banker fornuften i de flestes hoveder. Men du som folk er få, jeg har forstået, du ikke vil se det, bruder. Er du gal? En præsentat på kassedame. Et ellers så tatuat, associat, personal. Ingen hoveder, hey, for en candybase. Champagne sag, vi skær dem af. Hvis ikke man tager hatten af, den salte smag er halve flag. Nat og dag, fuld fart, frem eller træde tilbage. Eller træde pedal, end at træde spinat. Du gør det samme, ikke forvente et andet resultat. Behøver ikke en pladekontrakt, jeg vil fucking have et pladeselskab. Men det er åbenlyst pinligt, for det vi en knold vil have. Hvad er det vel her? De lovede mig guld og grønne skov for mine bankoplysninger. Slangen, vi deler ikke det samme samfundssynlinger. Tag ikke en bid af æblet, for min sjæl ved det er forurenet. De siger at lykken findes, binder lykke om de folk der sagde det. Kan du ikke være svingt uden før et kok, jeg har serveret. Nogen er travlt med at få det, nogen er travlt med at levere. Folks mange dårlige vaner gør det svært at abstrahere. Vi spiser ikke på dang, vi tager, vi drikker fad og bamser her. I mit hoved er der ikke plads til folk der snakker meget lort. Vi ruller kun for vores dreng, de suger dope og taler stort. Men de kan leve som de taler, bare de styrer deres ord. Nogen bare fuck af, vi ikke der spiser rester fra de rigsborg. Hvor er det rimelig åbenlyst, at vores system det er tåbeligt syg. For hvis du stiller spørgsmål til noget, så er du åbenlyst syg. Send til syg er en fakta-checker. Det er tankepoliti, der er ikke mangel på noget at sige. Så vi rapper de tanker på et beat. Alle forstår, at folk de hader, hvad de ikke kan forstå. Men ingen ser det i dem selv, så havde cirkulerer videre rundt. Alt de næste, men det kan da dem vendes på et split sekund. Om de næste er kristne eller muslim, ateist eller rød eller blå. Vi er bare mennesker i et hamsterhjul, så vi trøster os med, at det snart er jul. Og vi tør ikke at snakke til Gud, så vi er ret så fulde. Det er som om, at alle har givet op. Hvad skete der med igennem regn og slut? Det er som om, at styrken i viljen, den er gået tabt i en charmeklud. For vi har intet i hjertet, så vi flasher de goder, vi har derude. 20 likes, sygt nice, det er et fix, kan du ikke regne det ud? Har et forhold med egoet, for at glemme det forhold, vi ikke har med Gud. Vi går i blinde ud over kanten, som en lemming eller en barnebrud. Kan du ikke være svingt uden før et kok, jeg har serveret? Nogen er travlt med at få det, nogen er travlt med at levere. Folks mange dårlige vaner gør det svært at abstrahere. Vi spiser ikke på dang, vi tager, vi drikker fad og bamser her. I mit hoved er der ikke plads til folk, der snakker meget lort. Vi ruller kun for vores dreng, de suger dope og taler stort. Men de kan leve som de taler, bare de styrer deres ord. Nogen bare fuck af, vi nægter at spise rester fra de rigsborger.